Hej, Ina her. Jamen, jeg har da bare lidt lyst til at ønske dig en glædelig påske med en lille påskesang, som jeg har skrevet i tidens anledning. Det har været lidt tid, siden jeg har været på, fordi mit kamera har drillet. Og min skønne datter har hjulpet mig med at finde ud af at få det rettet ind og stabiliseret. Jeg tror nok, det går godt nok nu, at vi har øjenkontakt. Men jeg vil synge min sang, som hedder En påskesang, Jesus lever. Og det starter, sangen starter med, som der er skrevet i Bibelen fra det gamle testamente af, flere hundrede år før det her skete, at Jesus kom ridende på et æselføl ind i Jerusalem og blev hyldet som en konge. Ja. Men her kommer min sang. Se, din konge kommer til dig, sagt modig ridende på et æsel, og et trækdyrs føl. Hvem er denne konge, og hvor kommer han fra? Vil han befri os fra vores trældom? Som et offerlam, han blev navnet til et kors, hans blod blev udgydt som et evigt gyldigt offer. Han blev lagt i en grav, og en tung sten blev rullet for. Så min lille hilsen, påskehilsen til dig, som startede med palmesøndag, og som sådan i min sang ender med korsfæstelse, død og Jesu opstandelse. Og jeg ønsker dig bare en dejlig påske, og vi ses næste gang, når jeg er sådan set klar til at fortælle om syndefaldet, og skrive en sang til, der hedder Hvor er du? Der har bare været nogle forhindringer undervejs, men det kommer forhåbentlig snart. Kan du have det godt, så længe. Hej hej.